Hello, my name is Kasper Christensen. I'm 38 years old. I'm a Danish actor. And I'm trying out for the part as Kaptajn Haddock. I'll do it in Danish. Scene 6, if I may. Kan du ikke lige vente for siden engang, så vi kan få billedet der? Det er godt. Og så lige den anden side. Super. Og så hele vejen rundt, tak. Tak skal du have. Tintin! Terry! Bliv her! Kaptajn! Hvor skal du hen? Stil i Tintin! Hvis først Dr. Muller har lugtet lunden, så er vi... Hvor? Terry? Spil det, Ville Brabtøj, Tintin! Nu kommer Dr. Muller! Kom, vi løber! Stop! For 7-17! Dadelplukker, helikøjfascister, æselmassører, græshusere! Kom, Tintin! Tintin! Doktor!